Hej, alle I super seje JSI i Herning, og også velkommen til andre seere af denne første webcast nogensinde fra JSI Herning. Årsagen til, at jeg laver en webcast her i april måned, det er, at jeg sidder på et hotel i Holland lige nu. Jeg er på en opgave for det internationale ishockeyforbund, hvor jeg styrer et VM for U18, og derfor kan jeg desværre ikke være med på vores afdelingsmøde i aften. For at give et indblik i, hvad jeg render og laver i Holland, og også når jeg nu om en uges tid skal til Island og styre et andet VM, så har jeg lige en direkte linje igennem til hallen. Claus, kan du høre mig? Ja, det kan du tro, jeg kan. Jeg er i Holland i øjeblikket i Heerenveen, og banen her, det er sådan en 400 meter lang hurtigløbsbane, hvor man i sidste uge afgjorde verdensmesterskaberne i speedskating. Lige nu der bruger man det så åbenbart til frisiske heste, som har fået spændt slæder efter. For mig der handler det om ishockey, og jeg er til U18 VM i division 2, gruppe A, og det betyder, at det ikke er de mest udviklede nationer, der spiller med hinanden, når vi taler om ishockeyudvikling i hvert fald, men der er stadigvæk masser af folk i hallen. Vi har ca. 850 tilskuere til nogle af kampene. Og lige nu der er det Kroatien mod Korea, det vil sige to vidt forskellige kulturer, som møder hinanden. Og det er nok ikke det med kultur, det er noget af det, som jeg også får ud af at være til sådan et VM i ishockey. Der har vi en dommer, han er fra New Zealand, han er en af mine gode venner. Og jeg har masser af bekendte og kontakter over hele jordkloden, som alle sammen er fælles om det her med ishockey. Det er lidt det samme, jeg oplever, når vi er i JSI, nemlig fællesskabet på tværs af landegrænser. Ja, der sker ret spændende ting i Holland. Den her webcast den kommer til at omhandle vores oplevelser på forårskongressen. En stor tak til Mors i øvrigt for at arrangere en rigtig, rigtig god kongres. Det var fede omgivelser i Jesperhus, og der var masser af interessante workshops og foredrag for medlemmerne undervejs. Jeg skal også tale lidt om vores Giro d'Italia-projekt, og så vil jeg give jer en status på de første 25% af 2012. Vi er nået et stykke af vejen. Der er stadigvæk en masse arbejde, der skal laves, men jeg tror på, at vi når i mål. Jeg vil også give en pris, I call you doing something good lidt senere. Vi har et nyt medlem på tapetet i aften. Og så har vi indledt et potentielt samarbejde med Rotary i Herning. Rotary, de har 3 afdelinger i Herning med omkring 180 medlemmer, og en af afdelingerne med godt 60 medlemmer er interesseret i at lave et samarbejde med os. I sidste weekend, der var vi til forårskongres på Mors. Det var en rigtig god kongres. Vi skulle jo have været 13 ifølge min handlingsplan, og de mål, vi satte os på generalforsamlingen. Vi endte med at være 6. Desværre var der 3 afbud i ugen op til. Men de 6, der var afsted, de havde en helt fantastisk oplevelse. Jeg synes, vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvad det egentlig var, der skete på den her forårskongres. Man kan sige, at forårskongressen, selvom vi ikke var så mange deltagere fra Herning, så var det en kæmpe PR-event for os. Hvis man kan forestille sig, at vi sidder til en delegerforsamling, alle LP'er i hele Danmark, og det allerførste, der sker, det er, at mødelederen han efterlyser 2 meget værdifulde håndskårne træelefanter af en anselig størrelse, som er importeret fra Bali, og som mangler, og Jesperhus vil meget gerne have dem tilbage igen. I samme øjeblik, det her det er nævnt, så vender 40 andre LP'er sig om, kigger på mig, og så siger de, Herning. Det var nemlig sådan, at på junglefesten fredag aften, der havde mine kære medlemmer valgt at tilbede mig med elefanter, og det havde de fleste andre afdelinger sådan set opdaget. Så selvom vi ikke fysisk var så mange, så fyldte vi rigtig, rigtig meget alligevel. Vores udklædning den efterlod heller ingenting i forhold til de andre afdelinger. Vi var rigtig friske, og det var meget, meget koldt at gå hjem, men til gengæld så var de her kostymer fantastiske at danse i under hele kongressen. Festen var rigtig, rigtig god. Der var et fantastisk orkester. Alle var klædt ud. Det passer ikke. Der var 7, der ikke var klædt ud, og det var sådan set de eneste, der var udenfor. Vi havde både læger og sygeplejersker og guerillasoldater, og så altså JSI Hernings super seje Flintstones. Tak Mads for kostymerne. De var fantastiske. Og det der med one size fits all, næsten i det her tilfælde vil jeg sige, man godt gået alligevel. Det her det er så vores gala-outfit. Vi er klar til at holde galafest. Vi har mistet Jesper Bøjsen i svinget. Han skulle hjem og deltage i en anden aktivitet. Men til gengæld, så styrede vi den her galafest fuldstændigt. Der skal være en stor tak til Christina og til Nina for de mange danse. Desværre kunne orkestret ikke helt holde samme gejst, som de kunne fredag, men I klarede opgaven rigtig, rigtig godt alligevel. Under konferencen kom det også frem, at man fra JSI Danmarks side har doneret et beløb til kongresdeltagelsen, så der faktisk vil blive sendt en bus fra Hjørring i nord og hele vejen ned igennem Jylland med stop i Fredericia for at tage Fynborg og København med. Så alle deltagere, der skal på Europakongressen i Braunschweig i juni, de kan køre med bus derned sammen med en masse andre JSI'er fra Danmark af.
Jeg vil også godt sige en tak til formanden, og det er så formanden fra sidste år, jeg hentyder til der er gamle vaner, der er svære at slippe. Men han var en vigtig del af den her kongres, og han var en aktiv deltager på Betnets-workshoppen, hvor han jo er Betnets-koordinator. Og han gik hele vejen, som man kan se på billedet her, så har han en ordentlig myg til at sidde op på den ene skulder, og så har han faktisk en butterfly, der er lavet af det her netsmateriale. Så tak for det, Henrik. Jesper, han gav også en ordentlig indsats. Han gav faktisk hele energiworkshoppen lørdag eftermiddag et ordentligt løft ved at kunne give noget praktisk erfaring omkring det her med energibesparelser. Vi havde brintbilen med derop. Vi formåede blandt andet at få både NP, Søren Greve, og så den skandinaviske VP. Han kommer fra Holland og hedder Robert van Waart. Han var ude at køre i brintbilen fredag eftermiddag efter erhvervskongressen, og synes det var en rigtig, rigtig stor oplevelse. Så tak til dig, Jesper. Selvom du havde et presseprogram, så dukkede du alligevel op, og brintbilen var en stor succes og gav faktisk det her praktiske input til en energikongres, energiworkshop. Til sidst, så er der Mads. Og Mads, han var træner på MEC-workshoppen, og da jeg sad og spiste morgenmad dagen efter, det er morgen, så sidder der en af mine LP-kolleger, som jeg kender ret godt, overfor mig, så siger han, jo, det var helt fantastisk med ham træneren, du havde med på workshoppen i går. Og jeg sad og kiggede på den, jeg havde da ikke nogen træner med på nogen workshop. Jamen det var helt vildt, sagde han så, og alle de eksempler, han kunne få Herning af, det var helt vildt fedt, det var masser af god inspiration. Og jeg undrede mig virkelig over, hvad der var sket, for jeg havde ikke hørt noget om det her. Og det viser sig også, at Mads, han var blevet koblet på som træner onsdag eftermiddag, på grund af et afbud, og han havde åbenbart leveret en kæmpe indsats på den her MEC-workshop. Så en stor tak til dig også, Mads. Og en tak i øvrigt til alle deltagerne for JC Herning på Forårskongressen. Det var en kæmpe oplevelse. Vi vandt desværre ikke nogen awards på kongressen i år. Vi var tæt på i alle tre kategorier. Vi havde søgt bedste afdelingsmøde, bedste MEC-arbejde og bedste LP. Så det er selvfølgelig ærgerligt at tabe, og Henrik, du havde fortjent at vinde i vores øjne. Til gengæld så skal vi i hvert fald vinde et par awards mere. Vores Giro d'Italia-projekt har en stor chance, det er jeg helt sikker på. Nu vil jeg meget gerne prøve at fortælle en historie. Det er en historie, som jeg tror på bliver virkelighed om cirka et halvt års tid. Vi er nemlig på Nationalkongres i Silkeborg. JC Herning deltager med 18 medlemmer, langt over de 13, som vi havde haft som mål. Det spændende det er, at vi er kommet derud på den mest energirigtige måde, man overhovedet kan tænke sig. Vi er nemlig cyklet. Om det er på almindelige cykler, eller om det er sådan en cykelbar, vi har lavet på Skanderborg Festivalen, som tidligere var på tale til Giro d'Italia-projektet, det ved vi ikke endnu. Det eneste vi ved, det er, at der bagved os har kørt den her hvide Iveco-varevogn. Det er Henrik, der kører det, skal jeg sige, med al vores oppakning, og så sørger vi ellers for at få trampet godt i pedalerne. Det gør blandt andet, at vi kommer derud uden at bruge noget fossilt brændstof overhovedet, men det gør også, at vi er rigtig, rigtig tørstige og klar til at indtage Danmarks længste bar, som jeg ved Silkeborg de arbejder på at få på plads. Det du skal tænke over nu, det er, at vi står på Gallafesten lørdag aften. Du har været til en masse fantastiske foredrag og workshops i løbet af lørdagen. Du havde en fed get-together party om fredagen, hvor temaet var det alternative. Men nu er det altså gallaen, det handler om. Vi har 18 medlemmer fra Herning. Vi har haft det sjovt. Vi har danset, teet og som tosset aften før. Fået en masse gode input for de her workshops og foredrag i løbet af lørdagen. Og nu sidder vi ved gallamiddagen. Og lige nu, der kårer de altså vinderen af den gyldne mikrofon. Vi har meldt os til tidligere på året. Vi har været i hård konkurrence især med Randers, og det var også dem, vi var op mod i finalen. Men det er os, der vinder den. Det er os, der får prisen, den gyldne mikrofon 2012, og markerer os positivt som afdeling. Vi når kun lige at sætte os igen, da vi skal op og stå en gang til. Vores Giro d'Italia-gruppe bliver kaldt op sammen med NP Søren Greve for at overrække et bevis på 800 Betnets-pins. Det er resultatet af vores Giro d'Italia-projekt, som blev en stor succes. Når man kigger tilbage, så tænker man på alle de oplevelser, man har fået. På det telt, vi havde, hvor vi havde cup-stacking, som bare fjernede fuldstændig benene under alle hangenserne. Vi havde 3 biler ude at køre under Giro d'Italiaen, 3 brintbiler med JSI-chauffører og en masse af de her lokale virksomheder, som havde valgt at sponsere vores projekt, og var med i bilerne og fik en fantastisk oplevelse på ruten sammen med rytterne og alle de mange 100.000 tilskuere, der var i Horsens og i Herning på de 3 dage tilbage i foråret. Når vi giver 800 pins væk, så er det næsten halvdelen af det forventede antal pins, eller forventede antal betnets, som JC Danmark de leverer i år. Og det hele det er kommet ud fra et projekt, hvor vi har haft det rigtig, rigtig sjovt. Vi har givet en masse gode oplevelser til hinanden og til nogle af de lokale erhvervsdrivende. Og så har vi virkelig, virkelig prøvet at lave et projekt, som gør en masse for en masse andre mennesker.
det også giver os noget PR, så tager vi også gerne imod. Men det væsentlige er egentlig, at det har været en sjov og en god oplevelse for os alle sammen. Tilbage til virkeligheden, så sidder vi faktisk lige nu og er i gang med at have de sidste ting på plads omkring Shioen. Vi hentede vores sponsorkoncept en lille bitte smule. I stedet for de 20.000 for en hel side eller en hel front på bilerne, så har vi sat prisen ned til 8.500. Man får så en halv side eller en halv front, så reklamen er blevet cirka halv størrelse. Man får en dag i bilen i stedet for de 3, men til gengæld så får man stadigvæk muligheden for at få publicity via vores hjemmeside. Man får de her pressemeddelelser og de billeder, der bliver taget både under arrangementet, men også en af dagene efter, hvor vi får en pressefotograf ud at tage billeder af virksomheden af bilen. Vi tror på, at det koncept er nemmere at sælge i Herning, end det har vist sig at være for et 20.000 eller et 25.000 kroners sponsorat. Folderen den er på vej. Jeg sender en mail til jer, så snart jeg lige har forrettet de sidste detaljer til. Og så håber jeg rigtig, rigtig meget, at alle 25 i Herning-medlemmer, de lige strammer ballerne, og så får fundet 2 eller 3 potentielle sponsorer, som vi kan opsøge hurtigst muligt. Vi har en sponsor nu til folieringen af bilerne. Han får også en reklame på bagsmækken, sammen med et par af de andre sponsorer, vi arbejder sammen med. Så vi skulle gerne ende med et overskud, der virkelig kan omsættes til de her Betnets pins, så vi markerer os rigtig positivt. Der er gået 25% af året. 3 måneder, første kvartal, og det betyder også, at der faktisk er gået 25% af min LP-tid. Jeg synes, det er gået rigtig stærkt, og det er nu tid til at tage en status, ligesom vi har gjort på de 3 første måneder på årets mål og handlingsplan indtil nu. Hvis vi kigger på DLP-rollen, så har jeg sagt, at den kun kunne være 2 værdier, nemlig 0% eller 100%. Men jeg har ændret lidt mening. I den seneste tid er der kommet et par forespørgsler på den her position. Jeg mener, den er vigtig at få besat for vores afdeling, så vi kan sikre kontinuiteten, og man kan faktisk også få en lidt blødere start som LP, hvis man har været DLP året før og har ligesom assisteret den eksisterende LP. Så kan man bruge alle sine kræfter på at blive årets bedste LP i stedet for. Den er på 50% nu. Der er et par positive tilkendegivelser omkring den her rolle. Til gengæld så er vi ikke rigtig kommet nogen steder med vores energibesparelse. Tværtimod kan man sige, fordi på FK var vi 6 deltagere, vi havde 5 biler med, og et par af bilerne de kørte frem og tilbage mellem Herning og Jesperhus et par gange. Så det bliver ikke til ret meget energibesparelse lige nøjagtigt her. Så vi er ikke nervøse for, at vi når de 5.000 km. Vi er bare ikke kommet så godt i gang endnu. På Myggenet-delen, der ser det en lille smule bedre ud, men der er stadigvæk et stykke vej til de 200. Vi har brugt Myggenets pins til vores foredragsholdere, til de virksomheder, vi besøger, til vores nye medlemmer. Og jeg har brugt et par stykker til gaver til Rotary, da jeg var inde og holde et foredrag for dem omkring JSI Herning. Myggenets-delen er jeg heller ikke bange for. Vores Giro-detalje-projekt, der har vi jo en formålsparagraf om, at alle pengene, vi tjener, alle overskud, vi får, det skal gå til Myggenet. Så jeg tror på, at vi kommer langt over de 200, som vi har planlagt at levere til Afrika i år. På mellemtiden, der ser det positivt ud. Vi er 25% igennem året, og der er 25% fuldførelse af målet lige nu. Vi optager medlem nummer 2 i år i aften, her 2. april. En stor velkomst til Michael Martinsen. Jeg er glad for, at du tager imod tilbuddet fra JSI Herning, og vi glæder os til at have den som en del af vores flok. 13 medlemmer på NK. Det tror jeg på, vi når. Vi begynder faktisk at gøre reklame for det allerede i aften. Det er 5. til 20. oktober. Det er i Silkeborg. Det ligger tæt på. Så lige så snart jeg får åbnet for lidt tilmelding inde på vores intranet, så skynd dig ind og meld dig til, så vi kan se, hvor mange der kommer. 13 medlemmer på FK. Det nåede vi ikke. Vi ligger på omkring 47,5% i færdiggørelsesgrad på det her mål, og der kan ikke gøres mere ved det. FK er slut. Vi kan ikke komme afsted igen. Til gengæld vil jeg sige, at de 6 medlemmer, der var afsted, de havde energi og drive, som om der var 15 medlemmer fra JSI Herning afsted. Men målet var ikke opnået. Det gør vi bedre til NK. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Hvis vi skal fortsætte med status, så har vi også haft 3 gode arrangementer i år. I januar havde vi generalforsamling. Der var 1 observatør på besøg. I februar, der var vi inde og høre lidt om de hemmelige loger. Og jeg sagde lidt for sjov, at vi måske selv har et ry som en hemmelig loge. Det vil vi gerne af med, og det føler jeg ved at ske i øjeblikket. Vi har 13 observatører på vores liste i øjeblikket, og vækststyregruppen gør rigtig, rigtig meget for, at den her liste den skal blive større, og at vi skal få konverteret flere til medlemmer også i Herning. Samtidig med, at vi løser nogle spændende projekter og gør synlige, så bliver vi den her attraktive klub og det attraktive tilbud til unge mennesker, der vil gøre en positiv forskel for sig selv og for samfundet. I marts måned var vi på besøg hos Autologic. Det var vi også for et par år siden, men der er sket rigtig meget med virksomheden. Vi havde et godt foredrag ved Jesper på en times tid, og så var vi ellers ude at se produktionen
ude at køre i brintbiler. Og den her gang, der var det ikke de her små plastikbiler, som det var for 2 år siden. Der var de store Hyundai SUV'er, som vi skal køre i til Giro d'Italia også. Så der var nogle rigtig gode arrangementer. Der har været rigtig god opbakning til arrangementerne. Vi har haft mange medlemmer med, en høj medlemsgrads deltagelse. Og så har vi haft godt med observatører med. Vi har 2 med i aften. Vi havde 4 med sidste gang, 4 med forrige gang, og så 1 med på vores generalforsamling, som måske ikke er det mest spændende månedsmøde for et nyt potentielt medlem. Det er et spændende program, Chris og eventstyregruppen har lagt for resten af år, så jeg glæder mig meget til at få en masse gode oplevelser, også i de sidste 75% af året. På den sociale front, så har vi haft 2 fredagsbar på første kvartal. Det er lige så mange fredagsbar, som jeg kan huske, vi har haft på et helt år tidligere. Og så er de ved at planlægge en sommerfest. Næste ting på programmet, det er Call You Doing Something Good-prisen for marts måned. I Herning, der har vi en award, vi kalder Call You Doing Something Good, som man kan give til et andet JRC-medlem, som har gjort noget godt for enten gruppen, eller for JRC Herning, eller for en selv, enten i privat regi eller JRC-regi. Og hvis den handling den er værd at bemærke, så kan man indstille personen til at Call You Doing Something Good. Jeg har lavet en indstilling for marts måned på en person, som har overrasket mig meget, meget positivt, og som har været et meget, meget vigtigt medlem i forhold til vores Giro d'Italia-projekt. Og Søren Lundtofte, prisen den går til dig. Jeg er imponeret over det engagement, du har lagt for dagen i Giro d'Italia-projektet. Det er fantastisk med det drive, du har, og den iver, du har for at sørge for, at konceptet det bliver korrekt, og det bliver salgsbart. Jeg håber på, at vi sammen kan få lukket nogle aftaler her i de første uger af april, så vi kan få lavet noget folie, putte på bilerne, og så få lavet det her fantastiske projekt, som giver os en masse omtale, giver os en masse attraktivitet i lokalområdet, og som giver en masse af de lokale virksomheder en mulighed for at profilere sig på en rigtig fed måde. Og der er faktisk en årsag med til, at jeg synes, du skal have den. Og jeg ved nemlig, at i december måned, der gik du med overvejelse omkring at melde dig ud af JRC. Og det blev helst ikke til noget. Der var en, der var god til at overtale dig. Og jeg vil sige, dit comeback, det har været værd at vente på. Og jeg håber virkelig på, at vi får lov til at arbejde sammen i lang tid endnu. Tillykke med prisen, Søren. Den er fuldt fortjent. Jeg har 2 ting tilbage, inden vi lukker for i dag. Den ene, det er kalenderen, som kører op i toppen. 14. april, hvad er dit monster? Et indsatskursus afholdt i Region Midtjylland. 6. til 7. eller 5. til 7. maj, der har vi Giro d'Italia-projektet i Herning. Der bliver rigtig godt gang i den, og masser af fede JRC-oplevelser. 7. maj, der er der planlagt afdelingsmøde i JRC Herning. 13. til den 17. juni, Europakongres i Braunschweig i Tyskland. Husk, at bussen kører ned igennem hele Jylland og samler de her festglade JRC'er op. Og så endelig den 26. juni, JRC Herning sommerfest. Mit aller sidste punkt på dagsordenen i dag, det er mit input til stand-up-mødet. Så kan I se, at vores koncept er, at man har 1 minut og 15 sekunder maksimalt til at besvare de her spørgsmål. Hvad er det bedste, der er sket for mig, siden sidste gang jeg deltog på et JRC-arrangement i Herning? Og for mig er det helt klart forårskongressen. At se en lille afdeling som JRC Mors, som med 6 medlemmer formåede at løfte en forårskongres på det niveau, som vi oplevede i Jesperhus. Det var helt fantastisk. Stor tak til Mors for forårskongressen. Det at sidde på delegerforsamlingen og være med til at påvirke JRC i Danmarks fremtid var også en stor oplevelse, og så havde vi nogle fantastiske fester med nogle fantastiske JRC Herning-medlemmer. Er der ellers sket noget interessant? Ishockeysæsonen den lukker i Danmark om kort tid, men for mig der er det den allermest hektiske tid på året. Jeg er i Holland, jeg skal til Island, og lige snart jeg kommer hjem, jeg er hjemme i 4 dage. Så tager jeg til Island for at styre et andet VM deroppe, og når jeg så kommer hjem derfra, så er jeg hjemme i 12 dage, og så skal jeg til Stockholm og være media officer for det danske landshold til VM deroppe. Hvad skal der ske, når vi ses igen i JRC og sige? Jeg skal have fulgt en masse af opgaverne omkring Giro d'Italia til dørs. Ikke mindst skal vi have lukket en masse af de her sponsorkontrakter. Og det er faktisk også det, der bringer mig til det sidste punkt, det sidste spørgsmål, nemlig, hvad mangler jeg hjælp til lige nu? Lige nu, der mangler jeg hjælp til at få fundet en masse potentielle sponsorer, og der skal jeg bruge din hjælp. Sørg for at få brugt den annonce, den folder, jeg sender til dig. Sørg for at få budskabet ud med de 8.500 kroner for en annonce på bilen. Tak for nu, og jeg glæder mig til vi ses.